Og den ham, der kommer nu, det er ikke Sten, det er en anden ham. Ham her, han elskede at svømme. Da han havde lært at svømme, så tænkte han, det er sjovt at svømme under vand. Han var også ligesom bygget til det. Hvor I andre måske er bygget, så I faktisk kan flyde. Og nogen har sagt til jer, det gælder bare om at slappe af. Der var ham her bare bygget, så det kunne han ikke. Når han hoppede ud fra vippen i svømmehallen og ikke gjorde noget, så kunne han stå nede på bunden og kigge op. For han var så tung, at det bare trak ham ned. Og hans svømmelærer sagde, det er nok fordi du har så tunge knogler, min dreng. Og der synes han, det var så hyggeligt at stå nede og kigge op på verden. Og det gjorde han også, når han svømmede i svømmehallen, hvor vi andre vi ligesom svømmer baner. Så svømmede han under banerne og kiggede op på den, der svømmede baner. Og derfor så var han også rigtig glad for, at nu var han taget til Honduras med sin kæreste, 20 år gammel. Og nu skulle de snart være ude på øen, hvor man kunne snorkle. Han havde hørt om det, han havde set film om det, men han havde aldrig prøvet det. Så de tog en fiskerbåd ud til den lille ø, og så tog de en lille bitte pram med en lille påhængsmotor ud til den meget lille bitte ø med 20 palmer. Og de havde proviant nok til 2 dage og 2 hængekøjer. Så på med brillerne og på med tøjet, og han stod og mærkede, at det her det var ligesom når han svømmede langt i svømmehallen. I svømmehallen der kunne han cirka 6 baner under vandet. Han havde efterhånden trænet sig op, og han vidste også, at omkring 3 baner, så begyndte de der kramper i maven, som sagde, kan du så trække vejret? Men dem skulle man bare overhøre, så kunne man godt tage 3 baner mere. Og han gik i vandet sammen med kæresten, og de svømmede, og der var fisken og korallerne, og han stak armen ud i en stime af fisk, som svømmede rundt af hans arm, og armen ind i en anden stime af fisk, som spiste af hans arm. Bare sådan nip huden. Og så var der dybet. Ind mod land. Hvis man var oppe ved overfladen, der kunne man se ind til land. 10 kilometer havde de fået at vide, der var. Og der var 4 kilometer ned på vejen for at komme derind. Og det synes han jo selvfølgelig var det ultimativt spændende, ikke? Og kæresten, hun lige var svømmet den anden vej, så svømmede han derud, og så lod han så bare synke. Indtil hans angst for det der ubeskrivelige væsen, der måtte bo ned i sådan en dyb, blev så stor, at han skød sig selv op igen og svømmede videre. Og kæresten, hun lagde sig ind på stranden. Han svømmede ind på det lave igen, hvor der kun var koraller og 5-6 meter ned. Ikke? Og så svømmede han ned igen og så på fisk, og så pludselig så kunne han se en tunnel ind under korallerne. Og helt derinde i bunden, det så ud som om der var lys. Og han gik op igen og tog luft og gik ned for at kigge, og jo, helt derinde, der var lys. Altså hvis der var lys, der kunne komme ned, så kunne man vel også komme op. Og så gik han op igen og overvejede lige at sige til kæresten, jeg dykker lige ned og ind, så hvis jeg ikke kommer op... Det kunne han godt høre blev en dum samtale. Så det sagde han ikke. Hvad skulle hun også gøre? Så langt kunne hun jo ikke svømme. Og så trak han vejret. Og ind i tunnelen. Det første minut, det gik eksemplarisk. Tunnelen den snævrede til, og han mærkede de der træk i maven. Det var okay. Så langt var der heller ikke derhen. Da han så kom lidt længere, så begyndte han at overveje måske at vende om. Men der var ligesom blevet for snævert, og han havde heller ikke fået overvejet, hvor hurtigt han egentlig kunne svømme baglæns, når man ikke kunne vende.
Og endelig kommer han så hen og kan kigge op og ser al solen, der kommer ned, men den kommer ned gennem ligesom en schweizerost huller. Der var ikke noget stort hul ned, det var kun små huller. Og uden at tænke sig ret meget om, så gjorde han sådan her og sigtede mod det mindste af hullerne, og det gik lige ind til hoften. Der kunne han så mærke sine hænder i vandoverfladen og hoften omkring korallerne. Og her tænkte han ikke ret lang tid. Hans hænder røg helt af sig selv ned på det der, og så skød han sig op og kom op i luften igen. Hold kæft, hun så godt ud. Pludselig. Og vinden. Og vandet. Og de blodige fingre. Og han måtte forklare hende, at han var kommet lidt for tæt på et par koraller. Og hun sagde, det skal du da ikke gøre igen. Og nej, det skulle han ikke. Og da han lagde sig til at sove den nat der, mærkede han vinden på ansigtet og lyden af bølgerne. Han vidste nu, at det var nok til at gøre ham lykkelig. Vind, bølger, måske en kæreste. Så når han møder problemer i dag, vind og bølger, måske en kæreste.